Telefonen, så den ikke falder. Hun skal lige have noget rødvand i 2 sekunder, guys. Hvad for noget? Man kan få det fint der. Ej, jeg filmer virkelig dårligt der. Nu skal de få ASMR her, okay, guys? Hun vil gerne have det. Hvis ikke hende, lige give hende. Hun vil virkelig gerne have noget. Ja, du vil gerne have noget. Good. Nej! Nå, skat. Hvad er der sidste år? Må hun ikke, må den ikke være her? Jeg må ikke få noget af den der. Ja, Nulle. Dut. Jeg synes bare her. Ej, Grine. For satan, Jørgen. Skal lige... Jeg tager lige min telefon. Det må stadig. Så, goodbye. Så godt. Satan, Bobby, mand, er du helvede hjemme. Tager du hovedet? Kan jeg love dig for? Godnat på. Jeg er færdig. Færdig. Færdig ud af vores stykker. Det er mig udstanden. Vi skal lige se, hvad jeg hurtigt færdig for. Hvor skal vi hen? Vi skal herover. Jeg vil lave den første. Her.
Okay, klar guys. Det her er noget af det vigtigste, vi skal lige på mit tal. Okay, hvad er klokken nu? Den er kun 7:33. Og nu får man komme ud kl. 8. Jeg tager sokkerne af. Eller tager min sko af, guys. Ej, det er sjovt. Så man skal op på halmballerne, hva'? Ej, jeg skal lige op til Snapchat. Så guys, nu er vi oppe på halmballerne. Nu skal vi lige ned igen, fordi det her bliver lidt bange faktisk. Bare lige om lidt. Nu sker det også ned. Jeg har skoen af. Åh, skønt. Hold lidt. Lige til sidst. Nå. Vi skal lige snakke lidt op, og så... Ja, så vi ses. Er vi nu inde i stallet? Alle? Ej, nu har vi fået rejst. Bøv. Hvad fanden er det, Benny? Jeg kan da lige tage hovedet, så kan vi hente en post. Kan du ikke gøre det? Jo, så man lige... Jeg stiller lige min telefon herovre. Benny, kan vi lige rykke dig? Danke. Nu er det bulle, jeg tager lidt. Er du færdig? Ja, så lad os gå tilbage.